Okay, hello again. This is just a video from my home area. So if you like cable cars and amazing scenery views of high mountains, watch this video. A šerbica u mojom batoši ja se gražam za kavijetom šoću. Biš isteklo sam nešto. Običe rekla. Koliko je smogu? Ja kaž ne už brijete už oram ta aparata, ne si už postala. Shit. Das ist geil, also wo das Türspavīga. Bet neatceros, kažkaip silpnai šį kartą. Anoj pusė gal labiau kartą gal guli nudėję. Žinokit, aš einu kepsą, žiūrėsim ir jis bus pateistas. Tas tada kapsulo taisyti gali. Ja, altså water.
ikke det der underlaget. Det var kjipt. Det var Ja, veldig fint. Jeg har kjørt den før, i 50 år. Det ser du her. Jeg har været her for 50 år siden også. Har du det? Ja. Midt i byen. Ja. Du ser det er bare en liten flekk. Men effekten er jo markedsføring og PR og hele verden har jo skrevet før det ble bygd. De store fabrikkerne nede, hvad er det for nogle? Det er ikke det viktige, det er historien fra krigen, men den er mest Spektakulær. spektakulær. Ja. Det vil sige, når vi kører ud her, så kan vi se spejlet heroppe på den side her. Ja, vi skal nå snart. Ja, der er nede ved torget, du ser det. Nei, men han Vi kan nok bedre se det, når vi kommer et stykke frem. Her på 46, ned til 6. Den danske skoleklassen. Ja, det er også rigtigt. Ja, det var vi. Men, Ja, lige måde. Ha en god